Brænden ude på terrassen er så løse. Kan vi ikke få nogle terrasseskruer, please? Jo, søn. Selvfølgelig kan vi det. Lige nu er der tilbud på terrasseskruer. 200 styk for 39,95. Okay, fint, men du skal ikke begynde... Og det bedste er, terrasseskruerne er slet ikke diskriminerende mod dvæve. Fuck dig, far. Præcis. 0% dvævediskrimination her. Lige meget om du bor i et lille hul i jorden med dine 6 bedste venner, arbejder i en juvelmine og redder en ung pige fra et forgiftet æble, så kan du bruge vores terrasseskruer med undersænket skruehoved. Jeg ved ikke engang... Ikke en eneste fordom over for dvæve her. Lige meget om du bor på loftet, spiser risengrød og hjælper julemanden med at lave julegaver, så kan du bruge vores terrasseskruer med rustfri overflade. Altså, det er jo nisser. Lige meget om du bor i Morias mine og drikker mjød og skal fikse din økse inden den næste orkjagt, så kan du bruge vores terrasseskruer til udendørs brug. Terrasseskruer. De er ikke diskriminerende mod dvæve. Slet ikke. Overhovedet. P3.